repræsenterer os for folk i landet nu. Vi er The Warner Brothers. Og søster Kamihu. Nu står I nok og undrer jer, hvem er den unge knægt? Og hvorfor mon jeg arver alt, er jeg i kongeslægt? Korrekt! Korrekt! Ja, det er helt korrekt! Mit stamtræ har en snørklet vej. Først står Jakko, det er mig. Jeg er fætter til en søster af en søns lille broder, af min onkels datters farmand, af en fætters søsters moder, og min farfar har en fætter, som var kongens musketer. Men de er væk. Så hvad er du? Jeg er konge her. Han er konge her. Ja, jeg er konge her. Og gentag efter mig. Og gentag efter mig. Og spil om boldklaver. Hun sætter gang i byen. Far rundt jer som et lyn. Så mit kære folk, jeg sværger højt at kæmpe hårdt til sidste fløjt for ære og for fædreland. Slå så hvad I kan. Slå så hvad vi kan. Slå armbolden an. Slå armbolden an.